Hej, mit navn er Mette Harbo. Vi har nu afsluttet første kvartal, og jeg vil derfor gerne give et hurtigt indblik i udviklingen i mixfondene. I oversigten ved siden af mig, der ser vi afkastene for første kvartal. Og her kan vi se, at alle mixfondene sluttede kvartalet med pæne positive afkast. Den flotte afslutning, vi havde på 2023, den er fortsat ind i 2024, hvor både aktier og obligationer bidrog positivt til afkastudviklingen. De globale aktiemarkeder blev sendt op med raketfart, og aktierne i mixfondene og mixaktier sluttede årets første kvartal med en stigning på ca. 8%. Historisk set har det globale aktiemarked givet et afkast på mellem 6 og 7% om året, så det understreger bare, at vi har opnået et ekstraordinært højt afkast i løbet af kun tre måneder. Af oversigten kan vi også se, at de mixfonde, der har den største andel af aktier, klarer sig bedst. Vi kan også se, at 5 ud af 7 fonde gav et højere afkast end tilsvarende investeringsløsninger målt med Morningstar-kategorien. Hvis vi nu kigger nærmere på afkastet på lidt længere horisont, hvilket fremgår af grafen ved siden af mig, der viser afkastet det seneste år, så har de blandede MEX-fonde givet et afkast på mellem 7 og 15 procent det seneste år, og det er ganske tilfredsstillende. MEX-aktier, der udelukkende investerer i aktier, er det seneste års højdespringer med et afkast på over 16 procent. Aktiemarkedet verden over har været i hopla i årets første tre måneder og har leveret det højeste første kvartalsafkast i fem år. MSCI World Indexet, der måler aktieafkastet på de globale aktiemarkeder, steg 11 procent i årets første tre måneder, hvilket er den bedste start på et år siden 2019. Årets første kvartal kunne også byde på en lang række rekorder for det amerikanske, det europæiske og det danske aktiemarked, der alle nåede nye kurstoppe kigger vi nu lidt nærmere på, hvad der har drevet udviklingen på de globale aktiemarkeder. Så er der særligt tre forhold, der har været afgørende. Den økonomiske vækst i USA har været højere end ventet. Der er udsigt til rentenedsættelser i år. Og sidst, men ikke mindst, så er euforien blandt en håndfuld IT-selskaber trukket aktiemarkedet op de såkaldte Magnificent Seven aktier der var på alle slæber i 2023, har i stort omfang fortsat den imponerende afkastudvikling i de første måneder af 2024. Og vi har i løbet af de seneste måneder øget eksponering mod vækstaktier, som også inkluderer disse IT-aktier. Det mere hjemlige danske aktiemarked har også vist positive takter. Det danske aktiemarked kan nu bryste sig af at omfatte en af Europas mest værdifulde selskaber mål på markedsværdi, nemlig Norvo Nordisk. Salget af og forskningen i fedmemedicin har bidraget til imponerende stigninger for både Novo Nordisk og Siland Pharma. Der er steget henholdsvis 24 og 84 procent, og begge de her to selskaber indgår i aktieinvesteringerne. Under normale omstændigheder så trækker aktier og obligationer i hver deres retning, hvor de beskytter hinanden. Men i løbet af kvartalet var der medvind på alle fronter, også obligationerne viste positive takter, om end med lavere afkastniveauer end aktierne. I løbet af kvartalet der har vi været vidner til rentestigninger, og de påvirkede isoleret set obligationsafkastet negativt. Men fordi vi samtidig har høje løbende renter, har det kun modvirke den effekt. Og derfor har f.eks. danske stats- og realkreditobligationer bidraget positivt til afkastet holder vi lupen over de forskellige obligationstyper, så er det særligt højrisikoobligationer, som virksomhedsobligationer med lavere kreditværdighed, der var højdespringerne i obligationsfamilien. Hvis vi nu kigger lidt fremad, så er det vores forventning, at den europæiske og amerikanske centralbank vil sætte renterne ned i 2024. Vi tror på, at rentenedsættelserne vil komme på baggrund af en lavere inflation og ikke mindst en lavere økonomisk vækst. Vi tror på, at 2024 vil byde på et lavere vækstmomentum i USA. Vi forventer derfor en opbremsning i væksten i USA, men ikke en tilbagegang. Den lavere vækst og efterspørgsel den vil lægge en dæmper på omsætningen og indtjeningen i virksomhederne. Derfor forventer vi, at de globale aktiemarkeder vil opleve en moderat afkastudvikling de kommende måneder. De høje løbende renter på obligationerne gør, at vi ser et attraktivt afkastrisikoforhold på danske stats- og realkreditobligationer relativt til aktier. At forudsige aktier og obligationsmarkeder, det er yderst vanskeligt. Derfor er det vores vurdering, at man er rigtig godt rustet, hvis man har en kombination af både aktier og obligationer i sin investeringsportefølje. Og hvis du er i tvivl om, om du har den rigtige kombination, så vil vi anbefale, at du kontakter din rådgiver. Tak fordi du så med.